Hej så er Plysbamsen tilbage. En ny comeback-video er startet. Ja, jeg beklager rodet i mit nye studielokale, men sådan er det jo. Desværre, når man arbejder på at bygge noget nyt op, så kan man kalde det for arbejdsrod. Sådan er det. Og når det så er sagt, så grunden til, at der var alt for lang periode, hvor jeg ikke var på YouTube, det er fordi, jeg satte min YouTube-kanal standby for ligesom at få fat i nye værktøjer, og for at kunne gøre min kanal endnu bedre. Og det så lykkedes mig indtil videre at få fat på nye værktøjer. Det vil sige redigeringsprogrammer osv. osv. Og ellers så vil jeg i fremtiden, snart i fremtiden, komme med en lille spoiler alert, fordi at det her det bliver en af de positive af dem. Jeg har simpelthen besluttet mig til, at jeg vil lave en lille protest. Jeg vil simpelthen lave noget elendigt matematikarbejde. Ja, I hørte rigtig elendigt matematikarbejde. Eller også kaldt REMA. Hashtag ikke reklame. For dette bog. Og så tænker jeg, Plysbamsen, matematikker, der skulle da meget kedeligt. Ikke når Bamsen laver matematikarbejde, så kan jeg love jer for, at det bliver alt andet end kedeligt, fordi nu kommer vi til spoiler alert. Vi er til det sjove ved det. Jeg beklager igen til mig selv, som sædvanligt dårlig vane. Det er, at jeg vil personligt selv få fat i en REMA-bog. Jeg starter ud med den til 5. klasse. Det er den, jeg starter ud med. Og så vil jeg lave noget skæg og ballade med den. Og så kan I sådan gætte jer lidt til, hvad jeg vil lave med den. Så vil jeg lave noget matematikhistorie med den. Og lave lidt skæg og ballade med skolefagene, og så starter ud med den. Altså bogen vil jeg mærke. Så det var bare lige en lille spoiler alert til hvad der kommer sådan til at ske nærmeste fremtiden. Og jeg er faktisk meget glad for at være tilbage på YouTube igen. Jeg beklager, at jeg har taget så forbandet lang tid, men sådan er det bare. Men Bamsen returns to YouTube. Sådan er det bare, og der er ikke mere at forklare lige nu. Så ja, og den meget karakteristiske kasket har jeg også, det ligger hjemme. Jeg skal købe mig en ny en af slagsen. Og igen, ikke noget med reklame. Hashtag ikke reklame, alt det sjove nice der. Og som I kan se her, min maskot er også. Sådan er det. Det var bare lige en lille opsummering på, hvad der kommer til at ske. Og jeg har også besluttet mig til lige til sidst, jeg har også besluttet mig til at lægge gaming-kanalen lidt på hylden nu, og måske lægge den her YouTube-kanal lidt på hylden nu, og lave en helt ny en. Lave en helt sprit ny en. Og jeg beklager forvirringerne, og jeg beklager også meget forvirring med alle de andre kanaler kom til at lave. Men ja, det var lidt overspringshandling, det beklager jeg selvfølgelig meget, men jeg har besluttet mig til, at jeg lægger dem på hylden for så senere at kunne tage disse kanaler ned på hylden igen, og så overvejer jeg meget at lave en helt ny YouTube-kanal, ligesom at sige, okay, nu prøver jeg her, men indtil videre så bliver det er lige den kanal, I er vant til nu, og de tal, der er på min YouTube-navn, det er altså noget YouTube har fundet på. Det er ikke mig, der har fundet på det, det er YouTube, der har fundet på det. Og jeg er selv træt af de tal der, det kunne godt have været nogle andre. Så sådan er det. Så ja, hvem ved, om jeg brygger på en ny kanal, om ikke andet, så de kommentarer, I eventuelt skulle have, dem kan I bare skrive hernede i kommentarfelterne, eller hvis jeg har nogle kommentarer, og se på skærmen her kan jeg også se, hvor I ellers kan gå ind og følge
Plusbamsen, henholdsvis på TikTok og Instagram. På TikTok, der lægger jeg vlogs op for fremtiden, og på Instagram, der lægger jeg sjove billeder op. Så vidt muligt prøver på at lægge sjove billeder op på Instagram. Når jeg sådan er rundt omkring i det danske land en gang imellem, hvis jeg altså kan betale til det. Alting stiger jo, så vi sikkert ved. Så ja, det var så bare lige det for nu. Husk at like og subscribe og tryk på ringeklokken, det er ikke. Det var så alt det jeg havde for nu. Bamsen er vendt tilbage til YouTube. Sådan er det bare. Og husk nu at abonnere og like og undgå dig. Og hvis I skulle have lyst til rim, og I skulle have lyst til ramsen, så abonner dig gerne lige til Plusbamsen. Hej hej.